altid været meget glad. Jeg har en far og mor, og vi er 6 søskende, og jeg er nummer 4. Jeg har haft en god barndom, tryg og kærlig. Og der står nemlig her: I er mine vidner, lyder Jehovas udsagn. Jeg er min tjener, som jeg har udvalgt, for at I kan vide det og tro på mig og forstå, at jeg er den samme. Før mig blev ingen Gud dannet, og efter mig er der fortsat ingen. Jeg er Jehova, og ud over mig er der ingen frelser. Og det er det. Det at være et Jehovas vidne, det er en livsstil. Det er noget, vi er her 24 timer i døgnet. Det er fordi, vi elsker at følge de principper, Bibelen giver. Vi ved, at det er det, der giver et lykkeligt liv i hverdagen og sammen med vores venner. Så derfor det er ikke bare noget, vi sådan er en gang imellem om søndagen, for eksempel. Ja, hej. Og det er godt, du er hjemme. Fordi jeg tænkte på, at om du havde tid til, at vi kunne læse Bibelen sammen på onsdag for eksempel. Tror du har tid til det? Har du fået dine nye blade? Christine, har du fået dine nye blade? Jo, vi fik april. Nej, fik vi dem? Og maj også. Har du ikke fået maj nu? Jamen det er godt. Jamen jeg glæder mig til, at vi skal ses, og så har jeg nogle nye blade med til dig også. Der er sådan nogle gode artikler i de nye blade. Når vi går ud og forkynder, så ønsker vi jo at tale til menneskers hjerte, at de kan komme til at få tro på Bibelen. Det er vores vigtigste mål, at vi viser nogle skrifter i Bibelen, der måske kan give dem tro på, at der er en Gud, der vil oprette et paradis på jorden. Ja, selvom jeg havde en dejlig familie, min far og mor og søskende, så valgte jeg at blive et Jehovas vidne, fordi at jeg fik troen på Bibelen, og jeg fik mange venner i menigheden, og det opvejede det hele. Jeg var jo til stævn i går, Lise. Hvordan var det? Jamen, jeg skulle hilse dig fra dem alle sammen, og de spurgte jo, hvordan du havde det, og jeg fortalte jo også, hvor dejligt det havde været at være over og besøge dig og alting. Så de tænker meget på dig alle sammen. Jamen, det var da vi havde sølvbryllup. Så rejste vi til Kenya med vores 3 børn. Elisabeth og Johan og Jakob. Okay, og så boede vi her på Bamburi Beach Hotel. Og så var vi godt nok meget sammen med vores venner nede i Mombasa. Og så var vi jo rundt, vi boede ved det Indiske Ocean, og så var vi også med til møde i deres rigssal dernede, og vi byggede jo også en rigssal inde i Mombasa, da vi var dernede. Her står alle 3, Johan og Jakob og Alex og Elisabeth. De har sådan en lille krokodillefarm ved siden af, hvor vi boede, så der står han lige frem med en pythonslange rundt om halsen. Og der står jeg, og det er ikke let at se, det er mig, for der er jeg mørkhåret og slank. Det var en rigtig dejlig ferie, vi havde. Det var det. Ja, det jeg var rigtig glad for ved at blive Jehovas vidne, det var den tro, man får på, at Bibelen den er sand, og den lover et evigt liv i et paradis, hvor alle mennesker skal elske hinanden, hvor der ikke er krig, og hvor der ikke er ondskab, men hvor alle virkelig ofrer sig for hinanden. Og det betød så meget for mig at komme til at tænke på det evige liv i fremtiden i et paradis. Det betyder evigt liv,
at de lærer dig at kende, den eneste sande Gud, og den, som du har udsendt, Jesus Kristus.